Loven om ofring. Velkommen til. Mit navn det er David Sempepwar. Det her det er de 11 glemte love, og videoen i dag den skal handle om loven om ofring. The law of sacrifice. Det er at ofre noget for noget andet. Yes. Jeg tror snart efterhånden, hvis du har set alle videoerne her til det her punkt, så er man godt klar over, at det er nogle ord, som vi ikke bruger sådan i vores daglige tale, eller koncepter og tanker, som du måske ikke er vant til at høre. Men jeg håber, det er okay. Jeg håber, du er klar til at sidde med. Sit back, relax og bare lige enjoy og bare lige nyde den her transmitting, den her videregivelse af energi igennem mig og til dig. Okay, let's get to it. Loven om offring. Det er at ofre noget for noget andet. Hvad er det? Hvad er det? Hvad vil det sige? Er der nogle klokker, der ringer ved dig derude? Siger det dig et eller andet? Loven om ofring er en rigtig god lov at vide. Det er en af de love igen, hvor jeg tænker sådan, hvorfor er der ingen, der har fortalt mig det? Og igen, det kan godt være, at man måske har stødt på det, men du har ikke fået det lært, som du har lært matematik i folkeskolen. Og det er det, jeg mener, det er det, jeg efterspørger med, de her 11 glemte love. Jeg synes, de er så universelle, de er så vigtige, de er så essentielle for vores færden i den her fysiske verden som mennesker, at de burde være på skoleprogrammet. Det er min åbne og ærlige mening. Loven om ofring, den handler helt simpelthen, helt basic om, den her lov om ofring, den handler helt simpelt og enkelt om, at hvis du vil have noget på et højere level, et højere niveau, så bliver du nødt til at ofre noget på et lavere niveau, på et lavere level. Ja, et eksempel. Hvis du gerne kunne tænke dig at have sixpack, og du kan se, at tiden den er ved at rende fra dig, og det er sommer lige om lidt. Hvad så? Så bliver du nødt til at ofre noget, og måske endda meget mere, end du kunne have nøjes med at ofre, hvis du har startet tidligere. Du bliver nødt til at ofre Coca-Cola, McDonald's mad, hvad det nu måtte være. Masser af fed mad, kan vi ikke bare sige det? Masser af inaktivitet liggende på sofaen, for eksempel. Det bliver du nødt til at ofre for at kunne nå dit mål, dit sixpack, som er på et højere niveau. Det er en meget basic ting, og vi alle sammen kender den på en eller anden måde, og man ved det, eller man har ligesom hørt lidt, men det jeg mener, det er om virkelig at vide det inde i hjertet, at det er en del af din, det er en del af din, hvad skal man sige, det er en del af din måde at leve på som menneske. Det er sådan, du overvejer ting. Det er sådan, du navigerer. Det er det, jeg mangler. Det er det, jeg efterspørger. Det er det, jeg føler, der burde være en ting i os mennesker. Det burde være, at vi hele tiden tænker, okay, sådan er det. Hvis jeg vil det her, så bliver jeg nødt til at ofre det her. Og så går jeg altså i gang med min proces. Begynder at ofre noget for at kunne få noget andet. Man kan sige, at vi har så og så meget plads i vores liv til at kunne rumme ting. Mange mennesker snakker om, at jamen, du ved, jeg vil gerne have det, og jeg vil gerne have det, og jeg kunne godt tænke mig det. Men deres liv lige nu, dit liv, det kan være dig, der sidder derude og følger med. Det kan være, at dit liv lige nu er fyldt med alt muligt. Og det vil jeg lave en påstand om, at det er. Al din tid lige nu er der gjort claim på. Du har enten måske et fuldtidsarbejde eller et fuldtidsstudie, en masse venner, familie, en kæreste, måske også en hund, der skulle have en god tur en gang imellem. Måske træner du også lidt. Du kan godt se, at lige pludselig, så alle døgnets timer, de er ligesom spurgt for, hvis man kan sige det sådan. De er ligesom brugt, de er ligesom fyldt. Så det er igen en af de der helt basic ting, der er rigtig vigtigt at forstå. At hvis du vil have noget nyt inde i dit liv, hvis du vil have noget på et højere niveau, så bliver du nødt til at ofre noget af det, du har i forvejen, for at kunne gøre plads til det nye. Vi kan ikke blive ved med at bare fylde på, for til sidst kan du alligevel ikke koncentrere dig og rumme alle de her ting alligevel. Det er også sådan med mennesker. Toxic relationships har du måske hørt om. Det kan være venner, det kan være et forhold, eller hvad det nu måtte være. Nogle gange bliver man også nødt til at ofre den slags, fordi det ikke længere gavner dig, det ikke længere øger din udvikling, det ikke længere støtter dig i din personlige virken som menneske, i din tilstedeværelse.
Tværtimod, det hiver dig faktisk ned, det trækker dig ned. Derfor kan det i sådan en situation være rigtig godt og rigtig effektivt at sætte sig ned og tænke over det, mærke efter og sige, jamen, hvis der ikke er nogen kompromiser, der kan indgås med den her person eller med den her situation, så ofre det. Hvor barsk den måtte lyde, men ofre det for os, altså sætte det til side for selv at kunne move on, for at kunne komme videre. Det er noget, jeg selv har gjort. Jeg har gjort det meget i mit liv generelt, ubevidst. Og så efterfølgende ligesom fundet ud af, okay, det er nok loven om offring, jeg har været inde omkring og egentlig brugt. Og det er ikke bare det der igen, hvis man kunne gøre det mere bevidst. Hvis man kunne gøre det til en mere bevidst ting, det vil jeg elske. Endnu en grund til, hvorfor jeg laver de her videoer her. Jeg håber på, at dig, der ser med derude, at du kommenterer lige nu, først og fremmest, og hvor du fortæller mig, om du har ofret noget i dit liv for noget andet. Og så håber jeg jo på, at vi får en dialog i gang. At jeg kan skabe forbindelse til dig. At jeg kan skabe en connection med dig. Hvis vi er på bølgelængde, vel at mærke. Det er jo det der med energi. Like attracts like. Loven om tiltrækning. Yes. Vi tiltrækker det, vi vibrerer på. Vi tiltrækker det, vi er på niveau med. Det, vi er på frekvens med. Loven om offring. Super spændende lov. Igen også rigtig kraftfuld. Ligesom alle de andre lov. Ja, jeg kan stå her og sige det samme i næsten hver video. Det er derfor, det er en hel fornøjelse. Det er dejligt nemt at lave de her videoer. Jeg behøver ikke engang at udforme noget manuskript eller noget. Det er igen, jeg taler lige fra hjertet af. Jeg lader det flyde igennem mig og ud til dig. Og jeg håber virkelig, at du får noget ud af de her lov her. Eller får noget ud af specifikt den her lov også omkring offring. Og tænk over, hvad kan du ofre i dit liv? Lige nu, der kunne gøre dit liv bedre. Igen vil jeg lave en påstand. Jeg er helt sikker på, at du kan ofre noget lige nu, for at gøre dit liv meget bedre. Spørgsmålet er, tør du tage chancen? Tør du at beslutte dig, og så gør det? Det er det, du skal spørge dig selv om. Ser du den her video her, så er du meget velkommen til at reach out og kontakt mig, så vi kan sætte gang i en dialog. Jeg vil med glæde hjælpe dig i din udvikling mod et mere meningsfuldt liv, et liv i mere kontrol og samtidig mangel på samme, men fordi at du faktisk finder ud af, at du ikke har brug for kontrol, hvis du finder mere ud af, hvordan universet ligesom fungerer. Og nej, jeg ved ikke, hvordan hele universet fungerer. Det er ikke det, jeg siger. Jeg har nogle værktøjer, som hjælper mig, og hvis jeg kunne give dem videre til dig, og du kunne have gavn af dem, det vil være perfekt. Loven om offring. Tag aldrig fejl af, at den er universel, ligesom alle de andre love. Du kan ikke snyde dig udenom den. Og jeg er sikker på, at du sidder derude også og har nogle eksempler allerede på, hvordan du har offret noget tidligere. Og hvordan der er noget, du ved lige nu, at du egentlig burde ofre, men du har lidt svært ved at finde ud, hvordan skal jeg lige få det gjort. Let me know. Skriv i kommentarfeltet. Så vi kan starte en tråd, vi kan starte en dialog omkring det her emne her. Loven om offring. Jeg håber, at det var en video, som gavnede rigtig meget, og jeg glæder mig til at se dig i den næste video. Rigtig god dag. Mit navn er David Sempepper. Vi ses her på kanalen. Hej.